Det er på alle måder et skævt billede, Købke har malet her. Han har malet sit eget hjem på Blegedam uden for det gamle København, men han har slet ikke prøvet at gøre rede for, hvordan omgivelserne så ud. Vi ser kun et hjørne af huset, og så ud til højre, så ser vi en trærække, det er træerne langs Blegedamsvejen. Men det skal vi gætte os til, vi skal nærmest vide det for at kunne se det. Husets facade, som er solbeskættet, den er meget stærkt forkortet, så vi kan få slet ikke indtryk af, hvordan huset ser ud. Så kan man sige, jamen så er det altså det her havetrappe, der er hovedmotivet, men den er også skåret over, så den ser vi heller ikke engang rigtigt. Trappen fører ind til hans egen lejlighed, men det gør han heller ikke rede for. Og i virkeligheden så er det eneste, han gør rigtig rede for, det er det vildvoksende træ, som står midt i billedet. Og ja, det er altså en meget anden måde at skildre et motiv på, end den P.C. Skovgaard gjorde ret få år efter, da han malede billedet af Bøgeskov i maj.